Det er historietid med historietræder. Jeg skal til gulerødder, salat, tomater, radiser, æbler, appelsiner, jordbær, kirsebær og gulerød med. Vent, jeg ser allerede gulerødder. Der går mor uden kaninungerne. Perfekt for at snige mig tættere på. Tok, tok, hvem er der? Råbte de 7 små kaniner. Åbn, bliver mor, sagde ulven med en falsk stemme. Nej, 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 du er ikke min mor.